Kong Christian fejrer fødselsdag på ny. Nærmere knyttet det danske folk end nogensinde før. Mellem det danske kongehus og folket er et bånd af ufristet i styrke. De lykkeligste timer tilbringer kongeparret sammen med børnebørnene, prinsesse Margrethe, prins Ingolf og den store skolepige, prinsesse Elisabeth. Vi er i Sorgenfri Slotspark, hvor farfar og farmor er kommet på eftermiddagsbesøg. De henrivende børnebørn tumler soveløse omkring i græsset i den skønne sensommer og er vældig interesseret i alt, hvad der foregår omkring dem. Nysgerrigt stirrer de små barneøjne ind til de farverige undulater, som kronprins Frederik søger at fange i sit filmsapparat. Dronningen går hen til prinsesse Margrethe og løfter hende op, for at hun bedre kan se. Prins Knud følger med faderlig stolthed prins Ingolfs usikre skridt. En gang imellem kniber det med at holde balancen, og den lille lyslokkede prins trimler omkuld. Kongen og dronningen leger med de små kæler for dem. Prinsesse Margrethe skal til at ride ranke på farfars knæ. Prins Ingolf sidder stolt hos farmor, mens prinsesse Elisabeth snakker fornuftigt. Og disse søde børns glæde, deres lyse smil og åbne arme til farfar og farmor, er symbolsk for de følelser, der samler hele Danmark om kong Christian og dronning Alexandrine.